La pharmacie centrale, par exemple, de Misrata. Det centrale apotek i Misrata blev bombet i løbet af de første dage. Derfor sendte vi først medicinsk udstyr og derefter et lægehold til at hjælpe de libyske læger, som arbejdede døgnet rundt. I slutningen af april blev et hold fra Læger uden grænser sendt til Misratas hospitaler, der var overvældet af antallet af sårede. Lægerne kom med båd fra Malta og behandlede medicinske og kirurgiske nødstilfælde, traumepatienter og de genopererede patienter, der var blevet såret tidligere i konflikten. I dag kontrollerer oprørerne størstedelen af byen, men angrebene fortsætter. Uden for byen, tættere på frontlinjen, arbejder vores folk fra avancerede klinikker med at stabilisere patienter, før de bliver sendt videre til Misrata. Retirer maladie ça, c'est l'hygiène propre. Si nous pas faire l'hygiène propre, choléra spectacle manger nous. Tilbage i november 2010 væltede det ind på behandlingscentrene med i hundredvis af kolera-patienter. Efter mange kritiske måneder faldt antallet af kolera-tilfælde, men det var kun midlertidigt. Ved begyndelsen af maj steg antallet til nye højder i Port-au-Prince. I begyndelsen af juni modtog vi på bare tre dage 1800 kolera-tilfælde i Port-au-Prince. Det er mange. Vi har kun 800 senge, så vi kunne ikke hjælpe alle. I midten af juni var Port-au-Prince det eneste område, som de medicinske hold var bekymrede for, og de har derfor udvidet behandlingskapaciteten i byen. Situationen i resten af landet er stabil, men den kan hurtigt forværres. Lægerne husker, da de første tilfælde viste sig for 8 måneder siden. I løbet af få dage havde kolera-udbruddet spredt sig til hele landet. Målet er sat. Ifølge FN-landene skal 15 millioner mennesker være i livsforlængende medicinsk behandling i 2015. Tallet blev fastlagt i juni af statsoverhovederne, der deltog i mødet i New York. At nå målet er ambitiøst og kræver en stærk finansiel vilje. En vilje, der er svær at sikre. I dag vil adskillige af de lande, som er værst ramt af HIV-epidemien, gerne give bedre behandling til flere mennesker. Men desværre bliver de forhindret på grund af manglende international finansiering. Vi er halvvejs nu, og jeg forstår ikke, hvorfor den politiske forpligtelse ikke bliver fulgt op. Men resultaterne er opløftende. De seneste undersøgelser viser, at tidlig behandling mindsker risikoen for at overføre sygdommen med mere end 90%. Den mere udbredte brug af medicinsk behandling kunne betyde en ende på epidemien. Det vil dog være umuligt at nå det fastsatte mål uden finansiering, videnskabelig innovation og politisk støtte.